Velkommen indenfor. I går holdt vi en af årets store fester. Vi har været sammen med familie og venner for at fejre nytåret. Vi har fortalt historier om året, der gik. Og vi har talt om de ønsker, vi har til de dage, uger og måneder, der kommer. I dag vil jeg gerne byde velkommen til Socialdemokraternes nye web-tv. Og jeg vil gerne bruge lidt af din tid på at dele mine tanker om det år, vi træder ind i dag. 2009 bliver meget anderledes, end vi har kendt til i lang tid. Det bliver, et hårdt år. Vi kan lige så godt sige det, som det er. For ingenting bliver bedre af, at man bare lader som om, at alt er godt. Det er ikke mere end 2 år siden, vi fik at vide, at vi var så rige, at vi kunne købe hele verden. Huspriserne bare steg og steg, arbejdsløsheden faldt, og mange fik flere penge mellem hænderne. Ja, faktisk var der nogen, bare for et år siden, der mente, at den største risiko var, at det kom til at gå for godt i Danmark. Men de 7 fede år er slut. Ledigheden er på vej op. Vi får flere tvangsaktioner og konkurser. Den økonomiske tryghed er under pres. Og overskuddet på statens finanser er forsvundet på få måneder. Milliard overskud er vekslet til milliard underskud. I sommer måtte Nationalbanken overtage Roskilde Bank. Ledelsen havde spillet hasard med kundernes og aktionærernes penge og tabt det hele til spekulanter. Grådigheden havde taget overhånd. Den tidligere bankdirektør kunne gå derfra med 1 million gage, men taberne, de blev først og fremmest aktionærerne. Tag for eksempel Helle Hansen fra Karlslunde. Hun mistede en stor del af sin pensionsopsparing, fordi hun stolede på bankens rådgivere. I dag regner Helle og hendes mand med, at de bliver nødt til at sælge deres hus, når de stopper med at arbejde. Desværre var Roskilde Bank ikke en enlig svale. Der har været for meget spekulation, både i udlandet og i Danmark. Og det har været muligt for driftige forretningsmænd at låne flere 100 millioner kroner på deres glatte ansigt. Det er svimlende summer, vi taler om. Og i dag står bankerne med problemer af en størrelse, vi ikke har set før. Derfor bliver vi nødt til at få en ny bankpakke. Men det skal være en bankpakke, hvor borgerne har sikkerhed for, at de ikke mister så meget som en krone. Jeg vil ikke acceptere nogen som helst form for slaphed med skatteborgernes penge. Og vi skal have sikkerhed for, at bankpakken bliver brugt med omtanke. Økonomerne mener, at Danmark bliver op til 2% fattigere i år. Det er det største tilbageslag, siden jeg voksede op i 70'erne. Situationen er alvorlig, og der er ingen lette løsninger. Men hvis vi anstrenger os, så kan vi ændre den kurs, vi er på. Jeg mener, at tiden er inde til at skubbe gang i Danmark igen. Og vi skal gøre det på den måde, der virker bedst og hurtigst, nemlig gennem direkte offentlige investeringer. Overalt står der offentlige bygninger, der trænger til at blive renoveret. Det er ikke mere end nogle få uger siden, at jeg besøgte Nordre Skole i Svendborg. Det var 14-årige Kate fra 9. klasse, der havde inviteret mig. Det er en skole, som både lærere og elever er meget glade for. Men vinduerne er rådne, bygningen er stort set umulig at varme op om vinteren, og overalt mangler det vedligeholdelse. Og behøver jeg nævne, at der stadig hænger et verdenskort med Sovjetunionen og et Øst- og et Vesttyskland. Både elever og lærere har brug for bedre rammer og en bedre bygning. Det samme gælder på vores plejehjem, på vores hospitaler, på vores veje og på vores jernbanenet. Vi har ikke passet ordentligt på vores fælles værdier. Hvis vi nu investerer i vores velfærd, bringer vi Danmark tilbage på sporet. Vi skaber arbejdspladser og vækst, og vi gør os klar til næste opsving. Vores skoler skal være moderne. Det samme skal vores hospitaler. Og det skal være muligt at komme hurtigt til og fra arbejde, uanset om man kører i bil, eller man vælger tog eller bus. Vi kommer ikke udenom massive offentlige investeringer. Og jeg vil sige det helt klart. Omfanget af den krise, vi er på vej ind i,
er så stort, at risikoen ved at gøre for lidt langt overstiger risikoen ved at gøre for meget. 2009 bliver et hårdt år. Det er nu, vi skal vise ansvar for Danmark. Vi har muligheden for at vælge rigtigt. Den skal vi bruge. Men vi kan kun gøre det i fællesskab. Jeg har nu fortalt om mine idéer til, hvordan vi igen får gang i Danmark. Og jeg vil gerne høre dine idéer. Hvis du går ind på min Facebook-profil, så kan du komme med dine forslag til, hvordan vi igen får skabt arbejdspladser og fremgang. Alle idéer er velkomne. Jeg glæder mig til at deltage i debatten. Tak fordi du så med i dag. Vi ses her på kanalen. Godt nytår til dig derude.